Velkommen til. Det er blevet fredag. Bag om nyhederne. Jeg hedder Jes Christensen, direktør i Cepos, og jeg har med i studiet. Otto Brøns Petersen, analysechef i Cepos. Det er fuldstændig rigtigt. Og Carsten Bo Larsen, forskningschef i Cepos. Yep. Og vi skal jo dykke ned i det, der er glemt, underbelyst eller misforstået. Det er jo ligesom essensen i det, vi gør. Mm. Måske ikke hver dag, men i hvert fald her, den her time om fredagen. Jeg har bedt mærke i sidst, Carsten. Ja. At du nævnte, der var en skaldemand, der plejede at køre quizzer. Ja, ja. Og derfor bliver jeg selvfølgelig nødt til at køre en quiz nu, når jeg er tilbage. Jamen, det er jeg glad for. Jeg tror, det var blevet et fast indslag med det quiz. Det. Ja, det er det. Og Jørgen, vores gode cheføkonom, han er jo ikke med her i dag, så jeg savner ham så meget, så nu har jeg lavet en quiz på baggrund af en analyse, de har lavet til Dagbladet Børsen. Så må vi følge med i, om I har fulgt med i, hvad vi har lavet analyser. Ja. Og jeg hjulper jer så meget, at et af spørgsmålene, der får I tre svarmuligheder. På det andet, der skal I simpelthen selv resonere frem til, hvad I tror. Mm. Okay? Analysen, den viser jo noget om gennemsnitlig månedsløn. Det var utroligt svært for mig at sige. Gennemsnitlig månedsløn for 195 uddannelser. Mm. I kan godt huske analysen, ikke? Jo. Og det er personer i den erhvervsaktive alder, 18-64 år, 3-7 års erfaring, det vil sige, at de blev færdiguddannet i 15-19, og har mindst 1900 timers arbejde som lønmodtager i 2022. Så er vi ligesom baggrunden på plads. Mm. Det kan vi jo godt lide. Så, hvilket tre uddannelser ligger i toppen på løn? Det tror jeg godt, jeg kan huske. Det er aktuar i hvert fald, ikke? Nej, jeg tror, det er blevet mærke i det faktisk. Det plejer altid at være aktuar, men det er den blevet overhalet af Kant Kohn, og så er det aktuar. Nej. Jo, det er. Undskyld. Ja. Jo. Det er en af de tre. Bevares. Så Kant mærke out plejer også være en af dem, der ligger. Jeg tror, matematikøkonomi er den tredje. Det er nemlig rigtigt. Okay. Og jeg var til et selskab, eller ikke et selskab, jeg var til noget middag hos nogle gode venner i aftes, og så sad vi og talte, og deres søn, som læser på ITU, var rigtig glad for matematikdelen, man skulle nu i gang med kodning. Og det kunne han ikke lige se sig selv sidde og bruge tid på. Han synes faktisk, det er kedeligt. Så sagde han, hvad med Matt Øk? Og bang, Fili Handkat, så glider lige ind i en top 3'er. Mm. Det sætter jeg lige til ham, fordi så kan han også både få råd til stor bil og alt muligt andet. Det er rigtigt. Man kan sige, at Matt Øk er jo også kendetegnet ved at være et relativt ungt studie, trods alt. Altså sammenlignet med mange af de andre. Så man kan sige, det viser også noget om det der med, at det tager noget tid, før folk kommer op i de høje lønklasser. Ja. Da det er et relativt yngre studie, end eksempelvis økon og polit. Men nu er vi jo nogle politer her i Cepos. Ja. Mig selv inklusiv. Og så bliver vi slået af kanokonerne. Jamen, det er meget sjovt. De plejede at gå og brokke sig i gamle dage, i hvert fald op i Aarhus, og sige, at de dygtigste kanokoner, de fik den nationale økonomiske linje, og de andre, de fik så den erhvervsøkonomiske vej. Og når de så mødtes til jubilæum, så var det altid dem, der havde fået den erhvervsøkonomiske vej, som tjente en masse penge, og de andre, de havde så fine professorater og forskerstillinger og sådan noget, og tjente ikke nær det samme. Så det kan være, det er noget af det, der spiller ind der på Kant Økon, at det kan være, der er nogen, der er ude og tjene nogle høje erhvervsindkomster. Det kan også være, at regeringen nedsætter så mange kommissioner, og sætter Michael Svare i spidsen, at han trækker hele gennemsnittet op. Det er nok den mest sandsynlige forklaring. Nå, okay, godt. Torben Andersen må også hjælpe godt til. Det er rigtigt, Torben får også mange af de der kommissioner. De tre er på plads. Kanøkon, aktuaren og Matt Øken. På 84.600, 79.000, 976.000, så det er jo ikke, fordi spændet er vanvittigt. Så vi er godt deroppe af. Fine, fine lønninger, det må man sige. Hvem ligger i bunden? Kandidater i musik, videnskab eller sådan noget. Ja, det er, nu skal jeg se, om jeg kan huske det. Det plejer det at være. Det kan godt være, det ændrer sig også. Ja, det tror jeg, det er det. Den ene af dem har jeg kæmpe. Er det noget turisme? Den er allersidst. Turisme ligger i bunden, ja. Og så er der noget. Jeg synes, det var noget. Kæmpe respekt om den næstsidste, faktisk. Er det Cantola? Rigtigt. Dem har jeg kæmpe respekt for, det må jeg sige. De ligger altså næstsidst. Så der er ikke også dem, der er længst om at gennemføre. Der er ikke penge i gode. Så vidt jeg husker. Og hvad?
Jeg siger, det er ikke også dem, der er længst om at gennemføre. Men er det, fordi de bare er langsomme? Eller fordi men er der ikke også... Jeg tror, det er, fordi de er langsomme, men er det kan godt være, det er en, der så... Mange af dem er jo præster i folkekirken. Og der er en meget stor del af lønnen, det er jo deres embedsbolig. Så der er også et eller andet i det her, og det er i hvert fald noget, de går meget op. Der er også et eller andet i spørgsmål. Se på banen her. Et eller andet i, hvor... Så får vi gravet et lille spadestik dybere, Carsten. Ja, så er der måske også en tendens til dem, der så ikke bliver præster i folkekirken, men bare er kendt til Oler. De går og venter på at blive præster og laver sådan lidt tilfældige ting. Ja. Eller så sige, ikke det er jo, så målrettet i hvert fald. Det er måske også et job med en højere belønning. End, det kan jo være, Marmon. Det kan være. Ja. Der er også noget med, at det er jo, nemmere det er at komme... Det er noget, de først kasser ind på lidt senere i livet, kan man sige. Ja. Hvis det er det, du henter. Det er det. Det er også nemmere at komme igennem nåleåret, hvis man ikke tjener så meget. Ikke? Så har jeg sige. Okay. Ja. Vi mangler en, som er den højst lønnede af de tre lavt lønnede, og vi er inden for et par hundrede kroner imellem dem her, så det er virkelig, virkelig... altså, lønnen ligger på 44.300, 900, så det er jo ikke dårlige lønninger for nyuddannede. Men hvem er det? Sagde du ikke litteraturvidenskab? Sagde du det? Jeg sagde musikvidenskab. Nå, men jeg sagde musik. Ja, men du har ret, Otto. Ja, men det var så det, jeg huskede. Ja. Men, og nu kommer vi til, hvor I får tre valgmuligheder, for jeg har set i tirsdagsanalysen, der får Michael og Peter, de får tre valgmuligheder, eller skal de aldrig gætte et citat jo? Det er jo faktisk ret interessant, at de simpelthen er så dårlige til at gætte citater, de skal tre valgmuligheder. I får også tre valgmuligheder. Hvilken af disse her ligger højst på listen? Spørgsmålet forstået? Mm. Ja. Multikulturel organisationskommunikation, innovativ kommunikationsteknik, entreprenør, skab kan politytter, arkitekt kan arkitekter. Hvem af de tre ligger højst? Multikulturel organisationskommunikation, innovativ kommunikationsteknik, entreprenør, arkitekt. Hvem ligger højst? Nummer to. Det vil... Du skal jo kunne sige, du kan ikke bare sige nummer to. Kan på lytten. Okay. Det er rigtigt. Det var derfor. Det er rigtigt. Det er rigtigt, og det er 20.000, knap. Det er 15.000, 12.000, 13.000 mere end litteraturvidenskab. Ja, men det der kan på lytten, det siger jo også lidt om, hvad... Hvor er præcis det de på DTU? Ja, det er de ingeniører. Ja, de ingeniører, rigtig set. Men bare det, der hedder innovativ. Altså, hvem siger, man bliver det, fordi man læser der? Ja, det kan godt være, at de lærer noget rigtigt, selvom man har klistret noget mærkeligt på deres... Man kommer det ud fra, at man typisk en eller anden form for solid naturvidenskabelig basis. Det er et fantastisk universitet, det må vi bare sige. Ja, jeg havde en ven, han sagde, at hans børn kunne selv vælge, om de ville være polit eller polyt. Det var sådan, så havde de også en valgmulighed. Det er sådan, ikke blive pilot. Nej, det er for farligt. Tak skal I have, men lad os da komme i gang med dagens emner. Vi har tre, og så har vi ugens absolutte højdepunkt, som er lyspunkt og en skævert. Og jeg ved ikke, hvorfor vi bliver ved med at skrive lyspunkt og skævert, Raoul. Det må vi simpelthen om. Altså, skæverten er først. Vi skal altid slutte af op på en høj note. Ikke i mol, vel? Vi skal op i dur. Er det ikke sådan, der? Ja. Nummer et, det er dig, Otto. Brøns Petersen. Svaregruppens rapport, apropos kan ukoner, der kan noget. Michael Svare er en dygtig, dygtig økonom, tidligere overvismand. Han er kommet ud med en rapport, som vi har ventet længe på, og ventet med stor iver for at få indblik i, og det er noget med noget klimaafgifter på landbruget, Otto. Ja, det er det. Men er den underbelyst? Jeg vil sige, der er dele af den, som godt fortrænger, eller kan fortjene at blive belyst. At blive behandlet noget mere. Det er en kæmpe stor rapport, de har lavet, og der er nogle ting i den, som jeg faktisk synes er underbelyst. Det glæder mig til at høre. Ja. Jeg synes egentlig, de hvis man, nu er han jo professor, man kunne gå der andre professorer med, og jeg synes, hvis man kigger på rapporten som sådan, jamen så at den er overvejende bestået. Ja. Sådan, der er tre vigtige ting. Hvad er det for en karakter på den nye skala? Ja, jeg ved ikke, om der findes der sådan en karakter. Jeg vil er vi en syver, sige, er vi en tiger? Hvis der er tre dele, så vil jeg sige, at to af delene er bestået, og den sidste, der skal de altså gøre sig mere umage. Okay. Det, jeg synes, der er bestået, det er... Det ene spørgsmål, det handler om, hvordan gennemfører vi den grønne omstilling
de givende klimamål, hvordan gennemfører vi dem så billigt som muligt. Og det har de en model for. De har flere forskellige modeller, men de har en model, som de kalder model 1, og der gør de det, at de siger, at de tager den samme afgift, som findes i, altså det der er CO2-afgiften i resten af økonomien, de indfører en afgift svarende til det. Som er? 750 kroner per tons CO2-ekvivalent. Ja, ja. Fordi det er jo ikke, det, er jo ikke, nej, det her handler ikke om CO2, det handler om andre drivhusgasser, men man omregner det til CO2-effekt, og så bliver det 750 kroner, og det er også sådan, at de giver et tilskud. Hvis du binder CO2, så mm-hmm. Hvis du har en negativ udledning, så skal du have en negativ afgift, og det har de også i Model 1. Så den er, jeg synes, de peger på, hvordan kan man gøre det her så omkostningseffektivt som muligt. Så det er bestået. Det andet spørgsmål... Må jeg lige hurtigt komme ind her, Otto? Ja. To spørgsmål. Det ene er, det kunne være, at lytteren derude har brug for at forstå det. De 750 kroner, hvordan er det beløb kommet frem? Hvorfor hedder det 750 kroner? Ja, det er det, fordi det er det, som deres første rapport ledte frem til i CO2-afgift i resten af økonomien. Med mindre man tilhører det, der hedder EU's kvotesektor, hvor man betaler CO2-kvoter, så får man så mærkeligt nok en halv afgift oven i hatten. Det var lidt svært at begrunde, hvorfor man skulle have det, men udgangspunktet er, at der er en CO2-afgift på 750 kroner uden for landbruget, altså for CO2 uden for landbruget. Og så derfor, hvis man skal have en så ensartet CO2-afgift som muligt på tværs af anvendelser, så skal landbruget altså betale. Men hvorfor 750? Hvordan landede den på 750? Jamen, det er det beregnet eller politisk? Det var svaregruppens bud på, hvad der skulle til, okay. For at man kan nå det berømte 70%-mål. Så, okay. det var, så det er bundet op på 70%-målet? Det er lige præcis det, der er. Det er nå et givent mål, ikke? Og det hører også til, at 750 er, hvis vi kun skulle drive det ved afgift, så var det nok klart for lavt. Men der er også en del tilskudsordninger, så derfor er vi nede på de der 750. Men kom du ikke med en analyse på et tidspunkt, hvor vi var op lidt... Altså, vismændene kom jo på noget, der var over 1000. Og vismændene var... Dansk Erhverv kom også på noget, der var over 1000. Hvad med her i huset? Hvad har vi regnet os frem til på et tidspunkt? Har vi det? Ja, det har vi. Jeg tror, vi var vel de første, der kom med et bud. Vi sagde, jamen, det kan jeg godt huske, ja. Vi sagde omkring 1.500 kroner. 1.500 kroner, okay. Det samme niveau, som Klimarådet jo kommer med. Så 750, det er simpelthen udsalgsprisen? Ja, og det er jo under forudsætning af, at man gør andre ting end kun brugende afgift. Og det er den ene ting, og den anden ting er, at de 750, det er altså minimum. Fordi dem, der er omfattet af EU's kvotesektor, de skal jo betale kvote oven i deres afgift. Så der korrekt. Kommer de op på noget, der ligner, der ligner godt 1.100 kroner, ja, per ton. Det kan jeg også godt huske, ja. Men det er et godt spørgsmål, om man kan nå målet med de 750. Men givet, at man har lagt 750 på i resten af økonomien, ja, så skal landbruget, for det er omkostningseffektivt, også betale mindst 750. Så bare lidt tilbage, Otto, fordi det, vi jo talte om tidligere i forhold til det politiske mål om 1,5-2% Paris-aftalen, eller hvor vi ligger i en cost-benefit-kurve på, hvor det optimale ligger. Så hvis det nu var, at der ikke var et politisk mål på 70%, så ville du anbefale, at prisen var højere? Nej, jeg vil sige, det ideelle ville være, at vi havde en afgift overalt på kloden, som svarede til skadevirkningen af CO2. Okay. Og det er lavere. Okay. Godt så. Undskyld, det var lige den ene del, og så har jeg et andet hurtigt spørgsmål også. Fordi, undskyld også, det er fordi, du har også lavet en model til fordel for landbruget, som du synes, man kunne strikke sammen, som du kom ud med også for noget tid tilbage, som var en model, hvordan man kunne gøre det her. Og jeg vil bare gerne bede dig om at lige forholde dig til den model, når du bestod, ikke bestod i forhold til rapporten. Det skal jeg gøre. Det gør du. Ja, fordi det handler faktisk meget om det næste spørgsmål, som politikerne skal stille til. Altså, der er ingen tvivl om, at landbruget er meget mere følsom
økonomisk end resten af økonomien. De har meget sværere ved at overvælte afgiften. Så meget af det sætter sig i deres jordpriser. De er i forvejen de økonomisk klemt, og de har meget store udledninger i forhold til deres overskud. Så hvis man bare gør det her, ja, så risikerer man altså, at der er en masse landmænd, der går konkurs. Så derfor har jeg altid haft det som politisk præmis, at politikerne vil nok ikke gøre det her, medmindre de laver en eller anden form for kompensation til landbruget. Er det en kompensation, der accepterer, at noget skal gå væk, eller er det en kompensation, der vil have status quo i omfang i landbruget, eller hvad tænker det vi jo, her? Det er jo i virkeligheden en politisk afvejning, hvor langt vil man gå. Hvad siger din model? Jamen, jeg vil sige, jeg synes, det afgørende, når man laver kompensation, det er, at så skal man gøre det på en måde, så man ikke udhuler effekten af den ensartede CO2-afgift. Så man skal ikke lave kompensation sådan, at man svækker incitamentet. Man skal skille de to ting ad. Meget vigtigt. Vi var øvrigt ude sammen med en række forskellige tænketanke og andre organisationer, og stå lidt for lyd for det, før svaregruppen kom. Altså pointen er, at man skal skille kompensationen og incitamentet fra afgiften ad. Og det lykkedes svaregruppen ikke med. De har nogle andre modeller, og der går det ikke så hårdt ud over landbruget. Til gengæld så bliver den effektive afgiftssats lavere. De begynder at give tilskud, som bliver i stigende grad ikke teknologineutrale. Så det går ud over samfundsøkonomien. Det, jeg har foreslået, det var, at altså, man kunne i princippet godt lave et avanceret kvotesystem til landbruget, hvor man kompenserer landbruget ved i princippet at give dem alle kvoterne gratis. Så kunne man ved hjælp af forskellige metoder, så kunne man sørge for, at prisen, den effektive pris på at udlede CO2 i landbruget, alligevel plus 750 kroner. Men der kunne man i princippet nå så langt, som man kunne kompensere dem fuldt ud. Man kunne også, hvis ikke man er villig til at bruge det der system, så er der nogle andre redskaber, man kan bruge, og bruge det mere effektivt, end jeg synes, at svaregruppen gør. Man kan sætte nogle af landbrugets jordskatter ned, man kan lave noget bundfradrag i afgiften lidt mere effektivt, end det, de lægger op til i svaregruppen. Så der synes jeg, det er klart der, at det der deres karakter trækker ned. Det er, når vi snakker om spørgsmål nummer to, nemlig kompensation. Det får de ikke lavet så godt, som man kunne lave. Det tredje spørgsmål, synes jeg er interessant, det er, hvilke klimamål er der overhovedet relevant at forfølge? Vi har jo sat spørgsmålstegn ved det her 70%-mål fra starten og sagt, at det er i virkeligheden et fornuftigt mål. Men det er jo i mellemtiden blevet overhalet af, at vi har fået et EU-krav, som vi også skal leve op til, og som i virkeligheden inden for usikkerheden godt kan blive sværere at nå end 70%-målet. Og det er også det, som svaregruppen tager udgangspunkt i. Og siger, jamen de er bundet af, at de skal leve op til klimalovens mål, og det gør de, men de gør opmærksom på, at det kan sagtens være, at det bliver sværere at nå EU-målet. Men så det er det, de satser på at mål nå. Det, de så til gengæld gør, det er, at de er blevet bedt om at tage stilling til, om det er fornuftigt at lave en forbrugsafgift. Altså lave ikke en afgift på produktionen, men på forbruget. Og det knytter sig til, om man skulle have et mål mere, som der er nogle politikere, der gerne vil have. Klimarådet også har været inde på. Altså en kødafgift. Det ville for eksempel være en kødafgift, ikke? Altså det kunne også bare være, det kunne som udgangspunkt, i teorien kunne det også bare være en afgift på en CO2-afgift, men som ikke lå på produktet, men lå på udledningerne. Problemet er, at i praksis bliver det nok en kødafgift. Der bliver kødafgift på alt muligt, tekstilafgift. Kunne man lave noget, der var teknologineutralt, eller forbrugsneutralt? Kunne man lægge noget på forbrugsledet, som supporterede produktionsledet?
jamen hvis du kunne måle, hvis du havde et forbrugsmål, og hvis du kunne måle udledningerne for forbruget, jamen så kunne du i princippet godt gøre det. Men det kan bare ikke lade sig gøre. Og det hælder svaregruppen ganske effektivt ned af brættet i deres rapport. Det har vi jo også gjort. Det har vi nemlig gjort. Men Otto, du sagde noget med træerne i starten, som jeg ville have vendt tilbage til, men det glemte jeg så. Hvad, inden du gik videre til forbrugsafgiften, hvad var det, du sagde som det sidste i træerne, inden du gik videre til forbrugsafgiften? Det ved jeg ikke. Så kører vi videre. Så må jeg selv se, om jeg kan huske. Jamen, vi snakker om målene der, ja. Og jeg synes, det der er interessant, og det der, hvis vi skal snakke om noget, der virkelig er fløjet under radaren, men indtil videre, men som er virkelig positivt i deres rapport, jamen det er, at de lægger faktisk et af de politiske klimamål i graven. Fordi det er sådan, på landbrugsområdet, der har politikerne lagt et mål, der siger, at landbruget skal reducere med mellem 55% og 65%. Og det er sådan et mængdemæssigt mål, sådan et planøkonomisk mængdemæssigt mål, som landbruget alene har fået, og som ikke andre har fået. Og det lever rapportens anbefalinger faktisk ikke op til. Hvis de skulle tage det meget alvorligt, så skulle de i virkeligheden skrue på afgiften, sådan at det lige præcis ramte det der mål. Mm. Men i stedet for, så hæksler de den, altså det er jo klogt på afgiften uden for landbruget, så det bliver 750 kroner på tværs. Så jeg har kraftigt anbefalet, at man lagde det der planøkonomiske mål i graven, hvis man skulle omfatte landbruget af en klimaafgift, og det, som er en meget mere omkostningseffektiv måde at gøre det på. Og det gør de faktisk. Men det er jo også ulogisk både at have en prismekanisme og en mængdemekanisme sammen. Ja. Altså det giver jo ikke nogen mening, i hvert fald i mit hoved. Jeg kan huske mit spørgsmål nu også. Ja. Og det var fordi, du taler jo om et dansk mål på 70%, og du taler om et EU-mål. Og jeg tror faktisk, der er nogen, der sidder derude og bliver lidt forvirret, ikke over det, du siger, men er lidt forvirret over, hvad trumfer hvad, og hvad i virkeligheden vigtigere end noget andet. Og når du taler om, at det kan være lidt sværere for at nå et EU-mål end det danske, man kan vel ikke lade være med at skulle nå EU-målet osv., så prøv lige at hjælpe os igennem den her. Ja. Hvad er EU-målet helt kort i forhold til det danske mål, og hvor er konflikten? Jamen, det er to forskellige mål. 70%-målet, det handler om alle udledninger for dansk produktion. Og det handler om både det, som EU regulerer inden for kvotesystemet, og det, der ligger uden for kvotesystemet. Det er noget, vi har valgt i Danmark. Det vil sige, at vi har bare valgt alt det, der kommer fra dansk. Det er politisk mål. Det er politisk mål, yes. Også til trods for, at EU jo faktisk regulerer kvotesektoren direkte. Ja. Og de udledninger, vi har inden for kvotesektoren, for eksempel fra kraftværkerne og industrien, jamen, dem har man så valgt at sige, dem skal vi også have et mål for oveni. Ikke? Så der er sådan en uheldig dobbeltregulering. Men EU, de gør det på den måde, de siger, at vi har et fælles EU-mål på 55% reduktion. Håndterer vi noget af det inden for kvotesektoren, og så fordeler vi resten på landene. Så landene får hver et reduktionsmål for deres ikke-kvotesektor, som jo altså er først og fremmest landbruget, og så er det transport og varme. Og lige om lidt, så kan landbruget meget nemt blive alene hjemme i ikke-kvotesektoren. Så også, det der så gør udfordringen så stor, fordi vi har så meget landbrug i Danmark, og udledningerne falder så langsomt. Men der har været en lidt diskussion om, efter vi har fået det her nye EU-mål sidste år, bliver det i virkeligheden sværere at nå en 70%-målet? Det er der noget, der tyder på. Det har Klimarådet sagt, det har vi sagt, altså vi har også regnet på det, og det tyder på, at det i virkeligheden kan blive sværere. Så er der
der er jo sket en hel masse på landbruget her på det seneste med, at det viser sig, at deres udledninger fra lavbundsjord ikke er helt så stor, som man regnede med og så videre. Og derfor er det inden for usikkerheden. Men man kan sige, hvor vi tidligere nok måske nok ville have sagt, det klogeste politikerne kunne gøre, det var at revidere det der 70% mål. Der må man sige, i dag der er det desværre ikke særlig relevant mere, fordi så binder EU-målet i stedet for. Hvad er konsekvensen af, vi kommer snart over til Carsten, så nu gør vi lige det her færdigt, men hvad er konsekvensen, fordi der er jo til synes ikke nogen konsekvenser for, hvis man ikke overholder 3%-kravet eller 60%-gældskravet, eller altså, der er jo i forhold til det der hardcore økonomi i EU, der er åbenbart ikke nogen konsekvenser for de store lande, at enten overskride de budgetter, eller have for høj gæld. Hvad er konsekvensen, hvis et land ikke efterlever EU's krav på udledninger? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Hvad der vil ske der i 2030? Man kan forestille sig flere ting, ikke? Man kan forestille sig, at landene så skal købe nogle CO2-kvoter op og aflevere, som man får den der effekt, eller man får nogle skrappere mål for fremtiden. Men du har jo fuldstændig ret, at inden for EU-systemet, der er målene ikke mere bindende, end at vi har jo tit set, at der er nogen, der bare har lavet være med at opfylde dem. Og de der gældskrav, der er, som er en del af moderne EU's dåbsattest, de bliver ikke overholdt, og det bliver ikke håndhævet. Man kan i princippet give landene bøder, hvis de ikke overholder gældskravene. Men, good luck, ikke? Altså, men de gør det bare, ikke? Bøde, ja. Ja. Jeg synes, man skulle overveje at gøre ligesom i andre klubber og sige, at man kan ikke modtage valg, hvis ikke man betaler sit kontingent, så man kan ikke blive formand for kommissionen eller EU's centralbank først og fremmest, hvis man ikke har orden i økonomien. Det kunne måske hjælpe lidt. Det kunne i hvert fald være en incitamentskrog for nogle lande at lige få overholdt de her helt basale krav, der er forbundet med medlemskabet i EU. Tak, Otto. Jeg synes, det var fremragende. Tak for den gennemgang, og jeg ved, vi kommer til at arbejde endnu mere med det i CEPOS, jo længere vi graver os ind i rapporten, og vi håber også, at der er en journalistisk nysgerrighed på at få nogle af de her vinkler dækket af. Lad os hoppe videre. Og vi har set nogle offentlige overenskomster, Carsten. Ja, nu har vi fået lukket alle områder. Ja, det er som om, at journalisten blev ved med at skrive breaking news på de der 8,8% lige meget hvad. Var der overhovedet noget? Var det ikke bare et show, det her, eller hvad? Jo, det var det så også et langt stykke hen ad vejen. Ikke? Man kunne stort set stå op i økonomiske redegørelser og se, hvad forhandlingerne ville ende med. Men man er jo ligesom, hvem har lavet aftaler? Lad os starte der. Det er jo alle offentlige ansatte, der nu har fået indgået overenskomstaftale. For man startede med staten, og så gik man videre til kommunerne og sluttede af med regionerne. Så det er sygeplejersker, det er folkeskolelærer, det er statslige byråkrater og dommer og jurister og alt muligt andet, som arbejder i staten, de har så alle sammen fået en overenskomst. Og det er jo sådan, at vi har en automatisk mekanisme, det er nok det, du hensyder til, der betyder, at lønnen i den offentlige sektor skal følge lønnen i den private sektor, så det er at sige, at man kan slå op i økonomisk redegørelse og se, hvad resultatet af overenskomstforhandlingerne ville blive. I hvert fald på den overordnede del af det, altså hvor meget kunne lønstigninger tillade sig at være. Så på den måde er det på mange måder en eller anden form for absurd teater, ikke? Hvor man opfører det, der skal stå en TV2-journalist uden for Finansministeriet, og så går man ind, og så går man ud, og sådan. Vi har jo alle sammen deltaget i nogle af de her politiske forhandlinger. Nogle gange så sidder man også og holder lyset tændt derinde, for det skal være meget svært, ikke? Jeg håber, medlemmerne vil stemme for det her. Jamen, altså, kom nu. Jo. Altså, medlemmerne kan jo godt være utilfreds. Det kan de. Selvom de har fået rigtig mange penge. Men altså, det er noget af det, der er jo interessant. Det er jo så at sige, en ting er jo rammen, den overordnede ramme, ikke? Det andet er, at nu der har været en historie, der gik forud omkring nogle meget utilfredse sygeplejersker og en lønstrukturkommission. Og nu kommer og vi til det misforstået, eller det underbelyst? Nok i virkeligheden det
underbelyst. Det er underbelyst, det, ja. I et eller andet omfang. Ja. Noget misforstået er jo, at det her rent faktisk har været en forhandling. Modtaget. Det er jo simpelthen, man må sige, der er en Bodil til Vammen og Company, ikke, for at have fantastisk oprettet over det der teater. Men der har jo været det her snak omkring offentlig ansattes løn og forskel på offentlig ansattes løn, fordi sygeplejersken jo var meget sure sidst. Og man har haft en lønstrukturkommission, der jo på en eller anden måde har anbefalet, at det kunne være godt, hvis der kom større sammenhæng mellem produktivitet og lønnen, og en større løndifferentiering i staten. Og man har afsat nogle midler til decentrale forhandlinger, det har man da trods alt, men der er jo ikke kommet en stor differentiering mellem grupperne. Altså ved forrige overenskomst, der lagde man jo op til, at man faktisk fra arbejdsgivers side gerne vil give sygeplejersker noget mere, det kunne man så ikke blive enige om på arbejdstagers side, så man havde det der med, at alle får det samme, stort set, i hvert fald for en meget stor del af lønstigningens vedkommende. Så det er ligesom om alle de der gode intentioner om, at nu skulle man gøre det her, de røg fuldstændig i vasken, og der var ikke nogen, der nærmest nævnte dem med et ord. Og hvem bliver nu sure, fordi de ikke har fået nok? Min kære hustru arbejder som statslig embedsmand, og der er jo allerede gået en mail rundt fra fagforeningen, og der er sådan lidt halvmopset, på trods af de mange meget høje procenter herover, at vi fik jo ikke noget særligt. Snakker vi om nu? Ja, nu. Ja. Godt. Ja. Lad os lige få procenten på bordet, Carsten. Ja, jamen det er 8,8%. Godt. Det tror jeg faktisk ikke, vi lige fik fortalt indledningsvis. Ja. Over hvor lang tid? Jamen det er jo over de kommende 2 år. Korrekt, ja, ikke? Og ja. Man får den højeste del først, ja. Og så får man en lidt lavere del, og man får allerede reguleringen, hvad var det? Per april. Per april, ja. Ikke? Ja. Så det er en ganske betydelig lønstigning, man får. Man har så også lavet en ekstra efterregulering, så man er helt sikker på, at hvis det skulle vise sig, at lønudviklingen er anderledes i den private sektor, så får man reguleret den. Det er også fordi, det er på mange måder meget fornuftigt. Men det er jo interessant, at det der setup faldt fuldstændig til jorden, men nu skulle man begynde at kigge mere på, hvem er der brug for, hvem skal have mest i løn og så videre. Det er der intet af, jo. Det er der intet af, nej. Og hvis vi lige kører en quiz, jeg tror faktisk også, at du også kan svare på den, ja. For jeg ved, jeg kan. Var der forskel imellem det, som rammen hedder for staten, det, som rammen hedder for kommunerne, og det, som rammen hedder for regionerne? Nej. Det hedder 8,8. Ja. Til trods for det, så står man med mikrofon alle 3 gange, ja. Og siger, wow. Tænk, I kunne komme frem til enighed om det her spørgsmål. Ja, så præcist. Og så præcist. Ikke? Og det der er brug for, undskyld, jeg siger det, ja. Det har vi i hvert fald været ude med analyser, der peger i retning af. Det, der til syden er brug for, det er nogle af dem, der kan tage sig af de ældre og de unge og de udsatte osv. Det, vi kan få os vin med, jeg ved godt, det er lidt kraftigt sagt, det er de der kolde hænder, det er djøfferne. Ja. Men staten, for samme lønstigning som dem, vi mangler, ja. Så er markedet jo overhovedet ikke eksisterende, Carsten. Ja, markedet er jo ikke eksisterende. Nå, okay. Og det er jo det, der er det helt store, problem ja. Her, for der er jo ikke noget marked for stor del af de her mennesker. Altså, hvis vi tager sygeplejerskerne, så deres store problem er jo, at de afsætter deres arbejdskraft til et monopol. Nemlig den offentlige sektor. Og de har ikke rigtig nogen andre steder at gå hen, i hvert fald ikke så mange steder at gå hen, hvis de er utilfredse med deres løn. Der, bagsværdige de sure nogen, tror jeg, i øjeblikket. Det, ja, jeg tror altså, de praktiserende læger har jo taget nogen sygeplejersker. Nå, men du mener Novo Nordisk? Ja, de går også. Men altså, det er hovedsageligt praktiserende læger, de går ud til, når man kigger på, hvor går de hen, der skrider. Ja, det. Men der er altså lige grænser for, hvor mange sygeplejersker, de praktiserende læger, de kan opsuge. Derfor er der jo ikke noget marked, og derfor stod der jo faktisk også i lønstrukturkommissionen, at man skulle lave sådan nogle produktivitetsberegninger. Så her bliver det jo så ren planøkonomi. Så man skulle se på, hvordan det rent faktisk udvikler sig. Det er jo klart, det er det bedste alternativ, hvis du ikke har et marked. Men at kigge på, hvordan udvikler produktiviteten sig også, i de enkelte sektorer. Ja, det kan jeg godt sige. Ja. Okay. men det er altså... Det er jo svært at sige noget objektivt omkring, om man noget har det rigtige lønniveau. Det kan jo sådan reelt set kun afklares på et marked, hvis du har det. Og derfor er det her jo også svært. Det er også politisk svært at give noget til nogen og tage noget fra nogle andre og sige, hvem der skal have mest. Folk, der mister noget, bliver typisk mere sure, end folk bliver glade, der får noget. Og så bliver det pludselig en politisk prioritering med, hvad for nogle store grupper er der mange vælgere i? Og så videre, og så videre. Så der, altså, det her, det kommer aldrig rigtigt til at fungere, fordi der er nogle systemiske fejl. Men det anerkender vi jo også. Det er jo vanvittigt komplekst. Hvis vi tre blev sat ind til at fikse det her,
så tror jeg også, at vi vil være i en meget svær situation, og så vil der tre andre, der ligner os, kunne tage den samme diskussion og kigge på os og så sige, I var jo ikke en snus bedre. Men der findes jo nogle muligheder, ikke, Carsten? Altså, hvad mindre vi bliver diktatorer, så kunne vi jo godt, men hvis man skulle opnå en aftale, og man gerne var politiker, der gerne vil genvælges, så kunne vi, tror jeg ikke, at man kunne lave en meget bedre løsning. Men det er rigtigt, der findes jo en løsning i at prøve at få noget mere marked ind i det her. Korrekt, ikke? Og prøve at eksempelvis at få... Ville det være en stor fordel, som jeg har sagt mange gange på sygeplejersken, hvis der var et større privat alternativ, hvor der simpelthen var mere konkurrence om deres løn et langt stykke hen ad vejen. Så markedet her er svaret. Det er meget svært at løse i sådan et system, hvor der ikke rigtig er noget marked. Og Blåt Bælte havde her forleden en fin udsendelse, hvor de taler både om målsyge og... Og så du har også lige skrevet et debatindlæg om det. Mm. Og noget af det, som jeg synes jo er et problem, det er, at den politiske incitamentstruktur, der er i Folketinget til at fremelske initiativer, der løfter produktiviteten i samfundet, er jo ret lille, fordi det skaber ikke et øget råderum på grund af netop bomoldsyge. Ja. Vi kan måske, skal vi sige, hvad det er? Ja, det synes jeg. Tror ikke, man kan godt sige det flere gange, end der er nogen, der ved det, men lad os bare gentage det. Det handler om, at hvis man har et, altså, det er et område, specielt, det gælder specielt for et specielt problem for den offentlige sektor, så er man nødt til at lade lønningerne følge den private sektor. Altså den produktive sektor, eller det er på mål kaldt for den progressive sektor. Og der afhænger lønnen af produktiviteten. Så når produktiviteten i den private sektor stiger, jamen så er man nødt til at hæve den i den offentlige sektor også, for ellers ville de ansatte simpelthen forsvinde. Så ville man ikke kunne man ikke beskæftige nok. Så i den private sektor, der afspejler lønnen produktiviteten. I den offentlige sektor, der afspejler den i den private produktivitet. For man er nødt til at have den noget den lønning, og der nogenlunde svarer til niveauet i den private sektor, så der simpelthen man pludselig bør rende ind i nogle knaphedsproblemer. Det gør man jo så også, og det er jo det, du er inde på, Carsten. Hvis ikke de der knaphedsproblemer varierer jo på tværs af ansættelseskategorier, ikke? Der vil være noget arbejdskraft, nogen, der er mere eller mindre knap, og det taler jo for, at man kan justere lønningerne mellem forskellige typer arbejdskraft og mellem også forskellige personer. Men og det kan man jo så ikke i det her system. Nej. Ja, sorry, afbrød, men har regeringen så ikke også ret i, når de så afsætter 3 milliarder kroner til at give til nogle sektorer? Det er vel så det greb, man kan gøre politisk, Carsten? Ja, det er jo så ud over, hvad der ellers er givet af lønstigninger. Så alle skal først have en høj lønstigning, så er der nogen, der skal have noget oveni. Altså ud over faren for, at den offentlige sektor så rent faktisk bliver lønførende, som man så er nødt til at sikre sig imod. Så er der jo problemet, at så skal man jo i hvert fald sørge for, at det så afhænger af produktiviteten. Og der har man jo gjort stort set det direkte modsatte. Ja, kan du ikke lige bare bringe os ind i det eksempel? Lige hvor honning er der til mere i løn? Det kan jeg sagtens. Sygeplejerskerne, hvis vi tager dem som eksempel, arbejder jo i sygehussektoren. Og sygehussektoren havde fra 2003 frem til 2018 meget store produktivitetsstigninger på omkring 2,2% om året, som faktisk er større end det, man ser i den private sektor. Meget imponerende, men der var ikke nogen, der kom med en ekstraordinær stor lønstigning til dem på daværende tidspunkt. Der var det fik de et honninghjerte, ja. Det var også noget, de blev meget sure over. Det kan jeg nu altså godt forstå. Men det vil sige, det løste jo en masse politiske problemer. Det der system, der øgede produktiviteten, de holdt ventelisterne for døren, som havde været et stort problem tidligere. Så det system, der sikrer det her, det afskaffede man i 2018, og så vendte ventelisterne sjovt nok tilbage. Der kom så også nogle andre problemer og forskellige andre ting. Og da der så var problemer i sygehussektoren, alting var ved at bryde sammen, man blev ved med at hælde ressourcer ind, man fik ikke mere aktivitet ud af det, produktiviteten faldt. Det har så, vi i vores fine appendix, ikke, i 2030-planen. Ja, man kan i hvert fald se det i, hvad det hedder, Sundhedsministeriet har udgivet en meget fin rapport også, hvor der står, at produktiviteten faldt i hvert fald i 2022. Ja. Meget markant sammenlignet med 2019. Og der giver man så
sygeplejerskerne noget mere i løn. Altså når først, når der er opstået problemer, politiske problemer, der skal løses, når alt kører godt, og de faktisk leverer en fantastisk indsats, så er der ikke nogen, der kommer op og belønner. Men når der så opstår et politisk problem, og alting her bryder sammen, og de bliver sure og gået hjem, og så videre, jamen, så kan man komme med penge. Ikke? Altså så man kan sådan set sige, at det der det faktisk sker, det er, at man belønner problemer. Man belønner faldende produktivitet, frem for stedet for at have et system, der gør, at man giver dem noget, men når man skal genvindes i løbet af kort tid, så er der jo ingen grund til at kaste penge efter områder, der gør det godt. Så vil man forsøge at løse problemer på områder, hvor der er problemer, og hvor ting går skidt. Og det er sådan en af de der politikfejlsting, der er ved at allokere via den offentlige sektor, der gør det meget svært at lave de der produktivitetsbelønninger, som man får automatisk via markedet, via politik. Og der, i økonomien, der kalder man det jo perverst. Ja. Det er godt ord, ikke? Ja, jo. Det er et fremragende ord. Ja. Det er det helt sikkert. Svaret er selvfølgelig mere marked. Er der andre svar, Carsten, vi kan give her? Nej, svaret er jo mere... Konkurrence, ved jeg, du vil sige. Konkurrence og mere marked, og så kunne man jo også godt prøve at se, om man kunne gøre noget, fordi det er jo klart, der vil jo altid være en offentlig sektor, og der vil jo altid være et eller andet setup. Så noget af det, man jo kunne gøre, det var, at man kunne prøve at skabe noget mere gennemsigtighed omkring, hvordan går det rent faktisk med produktivitetsudviklingen på forskellige områder. Ja, på finansloven også lavet nogle incitamentstrukturer, ja. Sådan, så man har nogle penge på finansloven, der kan tilgodese dem, som jo rent faktisk løfter en opgave mere end forventet. Ja. Altså, det eksisterer jo alle steder ellers. Ja. Ikke? Jo, og så er der jo det her, og jeg ved ikke, om det er en løsning, men der er jo det der langsigtede problem, fordi som også man siger, knappe ressourcer, dem må man jo så give noget mere i løn. Det er også rigtigt, men hvis de knappe ressourcer har begrænset mulighed for at gå et andet sted hen, så den måde, det slår igennem for på udbud, er jo ligesom, hvor mange der vælger at tage uddannelsen. I langt højere grad, så det skaber i langt højere grad et langsigtet problem. Men noget af det, man jo eksempelvis kunne lade være med, det var at ansætte så mange med anden uddannelse, altså byråkrater. Vi har været inde på det før, ikke? Man vil gerne have nogle flere varme hænder. Det kan man ikke få. Men man fylder budgettet op, ikke? Men så fylder man budgettet op, og så er der penge til at ansætte nogle andre. Ja. Og så kommer markedsmekanismen aldrig nogensinde til at virke, fordi så tilpasser deres løn sig ikke. Så der var helt klart ting, man godt kunne gøre, selvom man var i et planøkonomisk setup. Men igen, det kræver politisk mod. Og jeg kan godt forstå, at man ikke nødvendigvis har det, hvis man gerne vil genvælges. Jamen, det kan jeg også godt forstå. Det er jo ikke så nemt, som vi tre måske lige her sidder og gør det til. Nej. Det er jo et ret komplekst spørgsmål. Men det er jo ikke det samme, som man ikke skal tale om det. Det bliver vi jo nødt til, ikke? Det er vigtigt, at der er nogen, der taler om det. Ja, ja, vi bliver nødt til at tale om det. Ja, og vi kan måske også påvirke de politiske incitamenter, ikke? Altså, hvis de politiske incitamenter er skæve i forhold til de økonomiske, så kan man jo også påvirke dem ved at pege på, at der bliver trukket beslutninger, som ikke er økonomisk indsigtsmæssige. Jeg sad lige og læste en af dine artikler for den her 3%-projekt i forhold til det politiske nulsumsspil. Og der er jo den her diskussion, i hvert fald i mit hoved, som handler om, at samfundet er jo ikke et nulsumsspil. Derude, der spiller vi hinanden bedre, og vi gør kagen større, og bum bum. Ikke? Det er ligesom nogle ting, hvor vi hjælper hinanden derude, med at 1+1 giver 3 ved, at man samarbejder, og man dyrker sin komparative fordel, og bum. Men dem, der sidder i Folketinget, som er det repræsentative demokrati, det er jo et nulsumsspil. Og vi oplever jo desværre igen og igen og igen, og det er jo ikke deres skyld, det er jo sådan strukturen er, men både på klimaspørgsmålet, men også her på det her spørgsmål, der får du jo en polariserende diskussion i Folketinget, hvor man jo ønsker at spille hinanden ud mod hinanden, fordi man skal jo finde de her stemmer. Så frem for at træffe de politiske valg, der handler om at gøre kagen større, så får du altid en diskussion om, hvem der skal have den største bid af kagen, det største stykke. Og der er man jo ret kold og kynisk i forhold til, at hvis jeg kan få et større stykke, underforstået mine vælgere kan få mere ud af det, dine vælgere, så får jeg jo også flere stemmer næste gang. Og den der diskrepans imellem det, der er det gode for samfundet, og det, der er det gode for genvælgelsen, det var meget kompliceret ord for mig igen, det er jo, synes jeg, nogle gange er en diskussion, der ikke rigtig er til stede. Meget rigtigt, og det er jo i hvert fald noget af det, som vi i al lyskedenhed forsøger at gøre noget ved, fordi det er jo den grad en problemstil, der mangler. Altså, hvis vi skærer kagen på den her måde, så bliver kagen rent faktisk mindre. Jo, men det er sjældent nogen, der snakker om. Jo, men vi så jo også ved seneste valg, ikke? Og når jeg er ude at tale med erhvervsfolk og andre mennesker,
der er en enorm frustration derude over, at man valg efter valg bliver ved med at tale om, hvem der skal have hvad, men ja. Aldrig nogensinde om, hvordan vi gør kagen større. Ja. Og en respekt om erhvervslivet, som undskyld, jeg siger det, betaler altså for festen. Ja. Altså, der er jo altså nogen, der betaler for den her fest. Ja. Og nogle gange, så synes jeg også, at diskussionen har, jeg ved godt, jeg er helt afsporet vores samtale her, undskyld, men nogle gange, så får diskussionen jo også en karakter af, hvem kan vi malke mest muligt, for at vi kan fordele noget mere til mine vælgere. Og den respekt, den synes jeg altså nogle gange godt, at man kunne, hvis man nu partierne imellem, kunne give hinanden et lille bitte gentleman handshake på, at skulle vi ikke lige prøve at gøre kagen større, end vi bare starter med at omfordele? Ja. Det kunne altså være... Det kunne være en fin vision. Det kan jo godt være rationelt for en gruppe ja. At øge deres velstand ved ikke at blive mere produktiv, men ved at bruge kræfterne på at få en større del af kagen. Så de kan godt blive mere velhavende. Ja. Men det er klart, samfundet som sådan kan ikke blive mere velhavende af omfordelingen. Nej, det er jo en kortsigtig effekt, ikke? Ja, ja. Nå. Ja. Godt, tak for det. Vi hopper videre. Og Otto, du var god at finde på den her sidste, fordi den er vel lidt underbelyst, er den ikke det? Den er underbelyst. Og den er vanvittigt vigtig. Og ja. Det er et emne, vi har fokuseret rigtig meget på. Jeg ved også, andre har gjort det, så vi er jo ikke de eneste, der har set lyset. Men Christian Frikast-udvalget, eller hvad man kalder det, Frikast-udvalget, er jo kommet med en fin rapport. En god rapport. Ja. Med nogle anbefalinger, som skal realisere, altså reduktion i erhvervsstøtteordninger til fordel for nogle strukturelle forbedringer. Er det korrekt? Det er rigtigt, ja. Godt, Otto. Hjælp os her. Jamen, der sidder også nogle universitetsøkonomer med, ligesom vi gjorde i Svareudvalget. Så der kunne vi jo også, bør vi måske også spørge, om de består eller ikke består. Og består de? De består. I min bog består udvalget her. Så. Er det en tier? Så ja, det vil jeg sådan set ikke være voldsomt, have voldsomt store problemer med. Det er godt. Hvis man gjorde. Jeg synes, det er en god rapport, dels fordi de kortlægger de her erhvervsstøtteordninger, og de lægger op til, de gennemfører det ikke helt, men de lægger op til at lave sådan en cross-benefit-analyse af dem. Og altså sige, hvad koster de her ordninger, og hvad får man ud af det som samfund? Og så opstiller jeg nogle kriterier, som synes i virkeligheden er meget vigtige. Og det, de siger, det er, at man bør have de her erhvervsstøtteordninger, man bør se på, hvilket formål skal de tjene, og gøre, er det den mest, kan de omkostninger, der er, kan de begrunde, kan lige begrundes ud fra det formål, som man tjener, og er det den bedst måde, mulig måde at gøre det på? Har man fokus på redskaber i stedet for på formål? Ja, siger de, det har man i høj grad. Og så foreslår de jo også, at man skal lave udløbsordninger, det vil sige erhvervsstøtteordninger. De skal i princippet løbe ud, så de ikke bare kører videre, når de først er indført en gang. Det er altså ret klogt. Så det er rigtig klogt. Så ja, og man kan selvfølgelig sige, at det der er jo med til, at de består, det er, at de er blevet bedt om at finde 2 milliarder. Det gør de så godt og vel, at de peger på 2,3 milliarder i besparelser. Men altså, hvis man går rapporten igennem, så er der altså også basis for... For mere. Klart for mere. Det, jeg synes, der kan være spændende, og det hænger måske i virkeligheden lidt sammen med vores foregående diskussion, det er... Nogle politiske opgaver kan man måske bedre løse, hvis man tager en ordentlig bid, i stedet for at man tager en lille bid ad gangen. Altså, og hvis man begynder at skære i erhvervsstøtteordninger, så er det klart, at dem, der bliver ramt, de vil give lyd fra sig. Selvfølgelig. Og det har de også gjort den her gang. Det er klart, dem, der har været i søgelyset, de har været ude alle sammen og talt om katastrofer og alt muligt. Der det er forventet, ikke? Ja. Hvis man tager en af gangen, ja, så hører man kun for dem, der bliver ramt. Og de penge, man sparer, de er som regel ikke, der er som regel ikke så store. De er ikke så store til dem, der får. Altså, og alle os andre, der i virkeligheden ikke skal betale for det mere, vi får en lille besparelse. Så det kan ikke rigtig betale sig for os at sætte os ind i det. Så derfor virker public choice-mekanismerne her i retning af, at det er svært at fjerne en ordning. Men man kunne måske gøre det, at man tog en hel række af gang og sagde, at nu må alle holde for,
Så alle bliver ramt, og altså, lidt af støjen, der vil være, det vil drukne hinanden, ikke? For alle grupper vil komme og sige, hov, det er min ordning her, det er den vigtigste i verden, og det siger, hvis alle siger det, så drukner det lidt. Omvendt, så kan man jo altså også få nogle lidt flere penge ud af det, og så kan man nå lidt længere. Så en gang imellem kan det måske være politisk pragmatisk ikke at lave små ordninger, men prøve at hoppe over grøften i et hop. Det kunne man godt overveje, om ikke man skulle prøve at gå den vej på erhvervsstøtteordningen. Forløbet er det ikke så meget, de kommer med. Men det kan jeg sagtens følge. Jeg kommer et spørgsmål til dig her, Carsten, lige om 10 sekunder. Fordi, bare lige for at slå det fast, gruppen blev bedt om at finde 2 milliarder. Det er jo lige præcis det. Godt. Og de 2 milliarder er jo også øremærket i regeringsgrundlaget. Ja. Der er 1 milliard til generationsskifte, og så er der 1 milliard til forskning og udvikling, som jeg husker det. Ja. Og det er jo sådan en politisk diskussion om politisk forhandling, der kommer bagefter. Det er udvalget jo ikke blevet bedt om at tage stilling til. De er blevet bedt om at finde de her 2. Så de er jo heller ikke blevet bedt om at finde 6. Altså, det kunne have været fremragende faktisk, hvis de nu havde lavet en rapport, der siger, at det er de 2 sikre. Vi synes også, at I skal tage de her 7. Har de gjort det? Det gør de jo mere eller mindre. Okay. De gør det ikke så direkte, som du siger. Men de laver redskaber til det. Ikke? Så de har, hvis man kan læse indad, så synes jeg egentlig, at materialet ligger på bordet. Jamen, det er godt. Men som sagt, man kunne også gå dybere i ordningerne, end de gør. Man kan godt. Altså, de kommer ikke helt i bund med den her cost-benefit-analyse på alle ordninger. Nej. Men sige, arkitekturen til det er der. Så på den måde synes jeg, det egentlig er godt gået. Og så over til dig, Carsten, fordi det Otto siger, det lyder som ret logisk musik i mine ører. Mm. Fordi der er jo ikke noget, som jeg forestiller mig, journalister bedre kunne tænke sig lige nu, end der er sådan en enkelt eller 2 eller 3 ting, og så kunne man virkelig gå ud og finde konflikter, ikke? Altså, man kunne virkelig gå ud og sige... Nogen, det er synd for. Hvem skal så fyres? Ja. Altså, apropos, præcis. Ikke? Altså, den evige journalistiske stil, hver gang der er noget, der skal spares i den offentlige sektor, hvem skal så fyres? Ja. Og tilsvarende her, ikke? Jo. Så er det jo klogt, det også siger, tænker jeg, at pege på mange ting, fordi så bliver det simpelthen formudret at komme ud og brokke sig. Så kan det blive formudret at komme ud og brokler, der bliver kamp om, hvem det er mest ja, synd for, og så videre, og så videre. Så det er på mange måder en rigtig god ting. Jeg synes måske også, faktisk i virkeligheden, i meget på det her, nu snakker vi om ting, der er underbelyst og misforstået. Eller glemt kunne det også glemt, ja. Noget af det, vi ville sådan set have været meget gode til, nu correct me if I'm wrong, i Danmark, det er jo faktisk at undgå at have erhvervsstøtte. Det er faktisk noget af det, vi er relativt gode til. Så når man får de her indeks omkring, hvor liberale, hvor frie er økonomier i virkeligheden, så ligger Danmark ekstremt højt, på trods af, at vi har den her meget store offentlige sektor. Og det er fordi, vi har været utrolig gode til at ikke gå ind og redde virksomheder, der var ved at gå konkurs og gøre dem til statsvirksomheder og alt muligt andet. Og det er en af årsagerne til, at vi er så rige, som vi rent faktisk er. Vi har et meget velfungerende marked. Hvis man siger det til folk, at Danmark er et af de mest liberale samfund, faktisk mere liberalt end USA på mange måder, så hænger kæben jo helt hernede. Ja. Så det er jo en af de ting, som man rent faktisk ikke ved omkring lige præcis det her område, at der har vi faktisk været ret gode til at holde os i skindet, på hele tiden at komme dem, der var synd for til hjælp, eller dem, der skulle fyres, eller alt muligt andet, dengang lige pludselig ikke skulle synes, kunne få min barndom cowboybukser på heden længere. Der var en stor snak om, nu flyttede alt det her til Portugal på grund af EU, skulle vi så ikke gå ind og redde den danske tekstilindustri, og det lod man heldigvis være med. Mm. Og derfor har vi et meget velfungerende marked på mange områder i Danmark, som gør, at en af årsagerne til, at vi er så rige, som vi er. Og det er i hvert fald en underbelyst ting. Det kunne være, at vi skulle putte lidt mere krudt på det. Afslutning kommentar også? Ja, men det er en utrolig vigtig pointe, du har, Carsten. Og det hænger i høj grad sammen med, at gevinsterne ved erhvervssubsidier, de er i bedste fald midlertidige, men omkostningerne er permanente. Hvad vil det sige? Det vil sige, hvis man begynder at give tilskud til bestemte erhverv, så sker der selvfølgelig det, så trækker man flere ind i erhvervene. Og det vil sige, at den gevinst, der er, jamen den bliver konkurreret væk. Men så det vil sige, at det normale afkast, så man når ned på normalt afkast, men det er jo så afhængigt af, at man bliver ved med at give erhvervsstøtten. Og et af de områder, hvor man virkelig kan se, at det her gør sig gældende, og hvor vi har store udfordringer, det er lige præcis på landbruget, som vi startede med at snakke om. Yep. Ikke? Hvor man har givet jordbrugsstøtte, og vi giver rigtig meget støtte, men det har sat sig i jordpriserne. Og det vil sige, at det er ikke sådan, at dem, der er landmænd nu,
at de tjener ekstra mange penge, fordi der bliver blevet jordbrugsstøtte. Nej, de har bare givet det ekstra fra jorden. Så nu er vi sådan set låst inde i den her støtteordning. Hvis man så fjerner den igen, jamen så vil de gå fra at have et normalt afkast til at have et meget lavt afkast, eller et tab. Ikke? Så man skal passe på med overhovedet at lave de der ordninger, som først har lavet dem, så er de meget, meget vanskelige at komme af med igen. Og det er et taberspil for samfundet, fordi på sigt så forsvinder gevinsten. Der er endda argumenter for, at det er den kortsigtede gevinst, som Gordon Tullock har vist, den kan også forsvinde. Så det er et taberspil for et samfund at give sådan nogle subsidier. Men mindre, der kan selvfølgelig være nogle gode grunde til det. Og det er ikke der kan alt. Være nogle strategiske der årsager. Kan, og det siger de så også. Det er ikke alle, og det er heller ikke alt, der bliver regnet som erhvervsstøtte, som er lige slemt. Så det er vigtigt at have med os. Men hvis man bare handler om at dele penge ud, så er det klogere at lade være til at starte. Men det har vi så heldigvis. Ja. Men det var en god pointe. Det var god pointe, og jeg vil sige, jeg havde i min podcast, Jesa Friheden, Alex Vanopslag på besøg her i den her uge, og der har vi også den her samtale lige præcis om, lige nøjagtigt det, som vi også har talt om tidligere, at når nogen vælger at statsstøtte, altså subsidiere helt vildt, så nogle gange lad dem gøre det, fordi de skaber jo så bare en meget høj omkostning fra deres side, men giver også nogle billigere produkter. Altså nogle gange kunne man jo overveje lidt det der med, at statsstøttepunktet er dårligt, men det er jo bare for at sige, at vi skal jo ikke ind i det race, fordi så er det, at vi skaber enten en ineffektiv sektor, eller kunstigt lavt prissat produkter, som så bliver svært at komme ud af og få den reelle markedspris på et tidspunkt. Altså. Men hvis man skulle sige noget, så kunne man måske også som borgerlig overalt gribe lidt i egen barm med at sige, at det er måske også vigtigt at fortælle, hvor liberalt et samfund Danmark i virkeligheden er. Altså, i stedet for alle de her, altså som Venstrefløjens har haft med at bevare velfærdsstaten, så bevare liberalismen, kunne måske i virkeligheden være en parole. Især hvis alle begynder også at få en anerkendelse af, at det faktisk ikke er et fyrord. Ja. Tak for det. Vi går til Skævert og Lyspunktet. Vi starter naturligvis med Skæverten. Der er en. Jamen, jeg tror også, du har en. Har du en også? Jeg har en, ja. Jeg også har også okay, en. Okay, du må man godt skrive på? Jamen, jeg tror, det er, fordi den her er printet lidt præmaturt. Her arbejder vi jo helt op til deadline. Man må også godt lave sådan et. Ligesom i USA, der må man jo godt skrive kandidater på stemmesedlen, som ikke er stillet op. Så må man også godt skrive nogen. Altså nu er jeg kæmpe Liverpool-fan. Og der er en, der hedder Mohamed Salah, der spiller for Liverpool, som er jo en kæmpe stjerne, og nok den største stjerne i Liverpool igennem mange år. Han var jo ikke opstillet til det egyptiske præsidentvalg, men han fik jo næstflest stemmer ved folk, som bare har skrevet ham på stemmesedlen. Det er jo også fremragende. Det er jo ret underbelyst, synes jeg, i virkeligheden. Men det skal det ikke handle om. Skæver den. Vi gør det kort, vi er præcise, vi er seje, varme. Ja, og det har vi jo været inde omkring. Det var i den her overenskomstforhandling, hvor han selv havde lavet et motto efter sigende, der hed, varmen står fast på rammen. Men det er også fint. Har han lavet sådan et motto? Det har jeg læst. De man rundt og sagde, varmen står fast på rammen. Det korte lange er bare, at han kunne godt have tænkt lidt mere ud af boksen inden for rammen. For selvom det er svært, som I var inde på, synes når man har haft en lønstrukturkommission, så bør man i mindste prøve at komme lidt i den retning, hvor man i højere grad vægter produktivitet. Og der synes jeg ikke, der bliver gjort nogen som helst forsøg på. Så det er mit indstilling til en Skævert. Det kan jeg godt forstå, og jeg synes, det. Varmen har jo været, i hvert fald hvis man er socialdemokrat, jo en kæmpe succes som finansminister. Han har jo virkelig gjort det fremragende, og formår jo for alle partier med hver evig eneste gang, nærmest. Men hvis Vamme skulle holde sig inden for rammen, så skulle han nok have været lidt mere modig her. Ja. Otto, du har jo så valgt at bryde rammen. Det har jeg. Min kandidat, det er Peter Ditlevsen, som er professor på Københavns Universitet, og som deltog i DR's debatten i går. Den så jeg ikke. Hvad handlede den om? Den handlede om svareudvalget og klimaet, og han var fejlkastet som ekspert. og udtalte som ting, der lå uden for hans ekspertiseområde, men han sagde på et tidspunkt,
vi bruger, ja, det her bliver næsten noteret hovedtalen, det kan godt være, at det ikke er fuldstændig overrørende, men han sagde, at vi bruger 100 milliarder på covid, 140 på forsvaret. Hvorfor kan vi ikke bruge en krone på klimaet? Ja, den læste jeg. Jeg ved ikke, hvor jeg læste, men den læser jeg i dag. Det er derfra. Det er derfra. Det stod han og sagde. Ja. At han kunne jo starte med at stå op i frigatsudvalgets rapport. Der er, de gennemgår, der er, jeg tror, de er, der er 7 milliarder eller sådan noget i direkte støtte, erhvervsstøtteordninger sammen med klimaet at gøre. Så har vi jo CO2-afgifter, vi har CO2-kvoter, vi har en masse regulering osv. Det er fint nok at synes, der bliver gjort for lidt. Det er jo en færholdning. Det er en færholdning. Men at påstå, at der ikke bliver brugt en krone på klimaet. Det er altså... Hvad er man professor i? Jeg tror, at det er sådan noget naturvidenskabeligt. Det har noget med havstrømmen. Jeg tror, han har lavet... Han er ikke på listen her over de mest højtlønnede uddannelser? Nej, altså, det er han ikke. Men jeg vil sige, han er i hvert fald ikke professor i klimaøkonomi. Og det tror jeg heller ikke, han bliver udpeget til... Nej, det var okay. Vi er selvfølgelig lidt strenge her, fordi pointen er jo bare, at det er jo simpelthen det er jo ikke noget, du professor og står og fyrer sin floskel af. Det er simpelthen useriøst. Altså punktum, ikke? Ja. Og der må jeg bare sige, Carsten, altså varme lidt uden for rammen eller inden for rammen. Jeg synes, det der, det er... Jamen, jeg er helt enig. Er du enig? Ja, fuldstændig. Godt. Uden skævert, den vandt Otto ved at gå uden for rammen og skrive noget på, helt uden for citat her, altså, eller uden for deadline. Jamen, det må man godt. Ja, det er det. Men, tillykke. Det kan være, at varmen får en chance mere. Så kører vi lyspunktet. jeg kigger over på Raoul. Han synes, at vi bare skal køre videre. Det er skide godt. Astrid Johanne Høgh, ja, som jo også er vært på Blåt Bælte. Det er hun. En synes jeg, en skarp og dygtig ung person i det her kongerige. Har du nomineret til Lyspunkt? Det har jeg. Hun har skrevet et indlæg på Altinget, som handler omkring kvinder i den offentlige debat. Og grund til, at jeg synes, det for det første er et meget modigt indlæg, fordi hun kommer ud af den der generelle fortælling om, at det er svært at være kvinde i den offentlige debat. Og det er ikke fordi, det kan der givetvis være noget om, at på nogle områder, i nogle situationer, er svært at være kvinde i den offentlige debat. Men mange af de her fortællinger, sådan ensidige fortællinger, der findes derude, de får aldrig noget modspil. Og det synes jeg, hun så giver det, at hun siger, at der faktisk også er nogle fordele ved at være kvinde i den offentlige debat. Det er ikke kun negativt. Og det synes jeg er meget vigtigt, der kommer de her fortællinger. Jeg synes også, det er modigt, fordi hun bruger jo egentlig et eller andet omfang sig selv. Man kan sige personligt, der er mange af de her, sådan, jeg kommer fra utroligt socialt dårligt miljø, altså folk har helt på det måde en konkurrence om at fortælle, hvor dårlig ens baggrund havde været. Sådan Glenn Beck-tingen der, ikke? Og det er jeg selv, jeg så ikke haft mod til, eller tid til, eller lyst til, at gå op imod for at sige, det afhænger jo ikke af, hvad de, altså, der kan være mange nuancer på det der med at have en anden baggrund. Nogle gange altså, kan det også være en fordel at komme fra et ikke-akademisk miljø, som jeg selv gør. Altså, du kan måske også se nogle andre ting. Altså, det afhænger også af så utroligt mange andre ting. Men den der grundfortælling om, at det var også så hårdt, ikke? Og så er den konkurrence. Statsministeren kommer også fra et meget hårdt miljø i Aalborg. Måske hun har aldrig rigtig boet, da hun har bare kørt igennem eller sådan noget. Men altså, de der grundfortællinger, der er derude, jeg synes, det er vigtigt, at vi får dem nuanceret. De der vedtagende sandheder, og det synes jeg, hun gør rigtig godt i det indlæg her. Stærkt. Otto, du har også en. Det er Christian Frigast, og jeg har allerede forklaret, hvorfor han er et lyspunkt. Ja. Jeg synes jo, det er to interessante, og jeg tror, at Frigast, han hviler rigeligt i sig selv, og har lavet en rigtig god rapport. Men jeg synes, at Johanne stikker jo snuden lidt mere frem. Altså, viser noget mod her. Altså, ja. Christian er jo bundet op af et politisk bestilling, som man så løser fint og godt. Og det kan vi jo sagtens anerkende, at det er et godt produkt. Men Johanne stikker jo snuden frem her. Det går. Modigt. Det går. Og det synes jeg måske skulle belønnes med en kop. Skal vi ikke sende en kop så? Det gør vi. Fordi noget andet, der også gør sig gældende, hvorfor jeg synes, det er endnu vigtigere, det er jo, at det skal ikke kun være Klas, der har fået en kop på det der blåt bælte. Det er rigtigt. Altså, nu kan han jo ikke bare stå og blære sig. Har han overhovedet fået koppen op? Ja. Han har ikke hentet den endnu. Men har du sender vi dem ikke? Har vi den? Har vi fået nogle nye? Okay, der bliver nikket. Ja. Det tjekker vi op på bagefter, fordi så må vi tage det op næste gang, og så får Raoul ugen skævert, hvis der ikke er kopper.
Ja, skal man selv hente den? Jeg synes, vi har givet den til amerikanere og sådan noget. Skal de også selv hente den? Det er øver turismen. Godt så. Smadret godt. Der går en kop til Astrid Johanne Høgh for et modigt debatindlæg i alting om kvinder i en offentlig debat, Carsten. Jeg synes, det er godt set. Jeg har ikke selv set det. Jeg vil læse det. Ja. Tak for god ro og orden. Tak for godt selskab. Lige måde. God weekend, når vi kommer dertil omkring kl. 21-22 i aften, når vi går hjem fra Cepos. Det. Så vi ses derude. Tak for den her gang. Jeg er bare til at trække ud. Hej.